Nå, der blev pinden væk måske. Den var der. Ved de andre siger. Så kommer øreringen. Ja. Altså en ting er at være efterhus. Ja. Det er noget andet, det kan godt være andre har en anden. Ja. Det har jeg også. Har I fri for skole mandag, tirsdag og onsdag? Ja. Okay. Eller mandag i hvert fald. Ja. Op til onsdag. Der har de lige noget, et par timers feriepasning, eller hvad det hedder. Nå, ja. Men ellers, så er det jo officielt ferie. Er du klar med alle de film der? Ja. Godt. Så kammerat, så er du færdig. Wow! Hvor er du flot. Det klarer du godt. Lige gå hen og